Der var engang en adoptivstalle, som boede hos en familie langt ude på en gård i provinsen. Alle de andre syntes, hun var en værre bøghat, fordi det eneste, var, hun gad, det var at sidde i hjørnet og lave urtepotte af Bornholms corona. Derfor kaldte de den altid Klaskepot. Hele dagen var Klaskepot knokkeløst for at gøre sin stedmor sted til sit spads. Stedfaren var det lige meget med, fordi han var fældet af en hest, der havde knud, og han nu var en død. Men stakkels Klaskepot slid og slid. Var hun færdig med det ene, råbte stedmoren og stedsøstrene straks op om noget andet. Pluk alle hønsene, asfalter baghaven, fjern de gamle traktordæk fra svømmepølen, skyd hunden, pus sølvtøj, vask gulv, stop sokker, fang mosegrise, syng syltetøj, tag svineflæsk, støvsug stuerne og kostallen og køkkenhave, kør onkel Oscar over med en dammtrumpel. 3, 2, 1. Nå, men så en dag læste de to stedsøstre i avisen, at kronprinsen ville have lidt mægtig bal op i sit slot, og alle smukke piger i hele landet var automatisk inviteret, for kronprinsen var nemlig ude på at finde den allersmukkeste pige i hele landet og kæmpe sig. Nå, men vi måtte da med, sagde de to søstre, som var temmelig grimme. Nå, men så må I æderkomme hakke mig. Her vil noget laber klund, sagde moren. Så tager prinsen og giver begge to at indføre flere kroner. Jeg også godt komme med, spurgte Klaskepot forsigtigt. Nej, sagde stedmoren og de to stedsøstre. Du kan blive hjemme og beordre en nathue til dværgkaninen, kan. Den store dag kom, og Klaskepots to stedsøstre blev meget ud i flotteste klunds, der kunne købes for penge. Bingo, sagde de, og så prægede de en taxa og tog afsted til det store bæl. Klaskepot sad alene tilbage i sit sparsomme møblende værelse, men lige pludselig viste sig, at en edderkop sad oppe i hjørnet. I virkeligheden var en forhekserfe. Hun havde tabt sit gebis og havde svært ved at udtale tullerne rigtigt. Så hun var ved en fejl kommet til at lave sig selvom til en edderkop. Jeg er ked af det, Klaskepot, for i sidste uge tryllede jeg Arnold Schwarzenegger om til en klasse bananer, og i denne uge har jeg lyst til at lave lidt fis med dine søstre. Og hokus kokus vildt klatklasse tryllede edderkoppen, uden gebis den skønneste tjue frem til Klaskepot. Wow, arm en arm, hvor den edderkoppe altså med paljetter og snøjfer. Og det Klaskepot. Men edderkoppen kunne mere endnu, og den tryllede en pose fremkødte tofler om til en karetekutte, og to bladlus om til stolte heste, og lidt efter var Klaskepot også på vej til kronprinsens bal. Nu var det sagen, at den fortryllede fe råbte efter Klaskepot. Du husker at være tilbage inden kl. 12, for ellers bliver du forvandlet til et el. Jeg hørte Klaskepot slet ikke, for hun var så over ude lykkelig og æstetik over endelig at få noget medgang. Og nu var hun kommet til slottet, uden at vide noget som helst om det der el over. Nøj, et super sejt selskab, sagde hun højt for sig selv. Det var mange skønne sild, men Klaskepot var nu alligevel den aller dejligste af dem alle sammen. Og fra det øjeblik, hun trådte ind i sengen, kunne kronprinsen slet ikke få øjnene væk fra hende. Klaskepots to stedsøster genkendte hende slet ikke, men de var grønne af misundelse på den underskønne ukendte. Som lige var det lavkage, sagde de. Røv og nøgler. Og prinsen dansede hver eneste dans med Klaskepot, mens festen kogte og boblede og orkestret spillede som aldrig før. Men så blev det, der skete, måtte ske. Klokken blev 12, og der gik cookie for tryllelsen. Pop! Midt var Klaskepot forvandlet til et elovn. Hun flygtede rædselsslagende ud i natten, så den håbløst forelskede kronprins lige hælende. Kom tilbage, elskede elovn, råbte han. Jeg har lært at spille Norges nationalmelodi med. Han forsøgte overalt lykkedes det ikke at finde hende igen. Men da han kom hjem til slottet, så han, at hun havde tabt sin ene yndige lille sko. Dengang hun flygtede, og den skulle nu blive hovedspor eller retter fodspor i sagen. Prinsen beordrede sine folk om at drage hele riget rundt med skoen og forlangte, at alle unge piger prøvede den. For den, der kunne passe skoen, måtte være prinsessens elskede. Men der var ingen i hele landet, som skoen kunne passe. Og først og allersidst kom vi til Klaskepot hus, hvor stedsøster naturligvis håbede at klare prøven, selvom de havde fået op til størrelse med fire hjemmebagte rugbrød. De bankede på døren. Værsgo at komme ind, råbte stedmoren og stedsøsterne. Og det forunderlige skete, det viste sig, at begge søster kunne passe skoen. Det var godt nok, fordi deres elskede mor havde skåret tæerne af det med en østehånd. Men de havde blevet straks taget til med. Værsgo at komme ind, råbte stedmoren og stedsøstrene. Og det forunderlige skete, det viste sig, at begge søster kunne passe skoen. Det var godt nok, fordi deres elskede mor havde skåret tæerne af dem med en østehånd. Men de blev straks taget med til kronprinsens slot. Det er de her to, som er det flygtede elovn, kronprins, sagde soldaterne. Men prinsen synes nu ikke rigtigt, at det lignede et elovn. Det lignede faktisk mere det, de var, nemlig dem selv. De havde blomkålsøer, stikkelsbærben, jordbærtud og hængerøv. Så
så de bliver givet videre til kongen, som lader dem om til frugtærter, blomkålstærter og hængerøvstærter. Alle kongens mænd bliver midlertidigt igen sat ud for at lede efter en rigtig kasseport. Ren skært held, hun afslutte hans skolefest, hvor hun blev brugt som en brave kunsthøj i Tænkerbæk, og så blev hun brugt tilbage til kongens hjem. Da Klasseport hørte, hvordan det hele hang sammen, så skammede hun sig ikke længere over at være et elleve. Så hun sagde ja til at leve lykkeligt sammen med kronprinsen til deres væsen. Hver eneste aften spillede han Nordens nationalmelodi for hende med to fingre, og inden året var omme, blev hun til mor til en trappasukke.